Ja, tak for invitationen først og fremmest. Navnet har I for at vide. Med min teams ophold her i salen og sammen med jer, har jeg jo lært, at når man møder nogen her, så starter man med at sige navnet, og så siger man geografien. I kan høre på stemmen sikkert, at jeg er københavner. Jeg vil tillade mig at sige ærkekøbenhavner, men jeg bor på i Stevns Kommune, sådan 60 km syd for København, i en by, der hedder Klippinge. Hvis Stevns Kommune er repræsenteret, så vil jeg godt lige minde om, at vi har også en togstation i Klipping. Vi vil også gerne have sådan et bip to go, hvis vi kan få det. Det synes jeg var en rigtig kanon idé. Formålet her er, som Kirsten har været inde og sige, altså jeg giver lige en kort præsentation af DI. Jeg skal nok lade være med at tage alle standardslejsene. Jeg har været 23 år i DI, så jeg kan tale solen sort om DI. Men det vil jeg prøve at undgå. Jeg vil prøve at holde mig sådan til 25 minutter, og så ser vi, hvor langt vi er kommet i præsentationen. Nu starter med at rose formanden med at overholde reglerne, grundreglerne for at holde en godt indlæg. Det er nemlig at have en god indledning, en god afslutning, og så gøre afstanden mellem de to punkter så kort som muligt. Og det overholdt han sådan set rigtig fint. Og det vil jeg prøve også at se, om jeg kan leve op til. Det er jo nogle gange jo svært selv at opholde og leve op til sine egne regler i det her. Jeg har så ikke, som sagt ikke for at skal sælge DI. I behøver sikkert synes, at DI er dejligt. Det synes vi selv, vi er, og det synes medlemmerne heldigvis også. Men det er præcis som Kirsten siger, det er et forsøg på at give jer noget inspiration til jeres debat om, hvordan I vil udvikle jeres forening. Men altså, DI er også en forening, så på den måde, så ligner vi i hvert fald hinanden. Og nu kan vi så se, om der er flere af de her samlingspunkter i det her. Hvis jeg lige skal ultrakort vise min egen karriere, den plejer at vise sådan her, sådan, og jeg har også lært lidt, når man snakker med folk med forskellige kompetencer. Det her sådan er min karriere i DI. Jeg skal starte med at sige, at jeg er civilingeniør. Jeg har været udviklingsingeniør, faktisk arbejdet en hel del med Danyard, da det var eksisteret her i Frederikshavn. Jeg har været lektor i robotteknik. Det tog mig et halvt år at blive ansat. Jeg var der et halvt år, så blev jeg sgu træt af det. Og så kom jeg så til arbejdsgiveriet, og der har jeg så været 23 år. Og jeg har beskæftiget mig med alt muligt, som I kan se her. Jeg er kommet ind som sådan en automatiseringsnørd, men har altså været omkring det også at udvikle DI tilbage i 92, da Dansk Industri blev dannet dengang af en sammenlægning af andre organisationer. Men jeg, som I kan se, jeg har været over mange emner, forsknings- og erhvervspolitik, regionalpolitik, produktivitet, og som Kirsten nu også siger, så er i dag ansvaret for det, der hedder medlemsforhold. Det er vores salgsafdeling, det er der, hvor vi får nye medlemmer ind. Men jeg er også chef for vores strategi og organisationsudvikling. Og vi har været igennem en strategiproces, som har strakt sig i næsten et år, og som vi afleverer til vores hovedbestyrelse her 31. januar i år. Så vi har en ny vision, vi har en ny mission. Jeg skal komme lidt tilbage til dem, men vi har også det, vi kalder en ny fortælling om DI, og det er måske det, jeg især godt vil bruge lidt tid på, lige at fortælle lidt, jer lidt om i det her. Som sagt skulle det være kort her, derfor vil jeg godt som sagt bruge lidt tid på fortællingen, og så vil jeg lige fortælle jer lidt omkring, hvad vi har på hylderne, eller hvordan vi ser det her med at være interesseorganisation og serviceorganisation. Og hos os er det meget, altså ligesom det der med mønten, der har begge sider, eller har to sider. På den ene side, der står der interessevaretagelse, og på den anden side, så står der medlemsservice. Så når vi er med til at lave verdens bedste overenskomster, er med til at lave interessevaretagelse i forhold til et politisk system, så tror vi også på, at vi er rigtig, rigtig gode til at fortælle vores egne medlemmer om, hvordan er det, de bruger de her overenskomster, hvordan er det, de bruger aftaler, hvordan er det, man bruger den nye politiske regler og lovgivning til gavn for virksomhederne og for Danmark, og det skal jeg nok lige komme tilbage også i. Se, vores fortælling, den starter her, og det kan I måske ikke alle sammen se, men det her sådan er et forsøg på at sige, hvor ligger Danmark henne på velfærdsranglisten, har vi kaldt det. Og på søjlen derovre længst til venstre, så viser den, at i 1995, altså for 17 år siden, der var Danmark verdens 6. rigeste land. Det kan I alle sammen huske. I var alle sammen født på det tidspunkt. I 2010, vil I se, så er vi rushet ned. Vi er nede på 14. pladsen lige nu, tillader mig at sige, selvom vi er 2012 nu. Og som fremskrivningerne er, uden at vi får nogen form for reformer af nogen som helst art, så er vi altså på vej ned til at glide ned på altså en 17. plads blandt verdens rigeste lande. Det kan man sige,
Kan vi ikke være ligeglade med det? Jo, det kunne vi måske godt som interesseorganisation, men som borgere og som dansker, så er der jo altså en eller anden sammenhæng her med, hvad er det for et velfærdssamfund, hvad er det helt taget for en velstand, vi har, hvis vi bare ser til, at det her sådan glider ned. Og os, der sidder her i lokalet, vi kan måske godt være lidt ligeglade. Altså, kan vi mærke forskel på en 14. eller en 17. plads? Det kan vi nok ikke. Men altså, vores børn og vores børnebørn, hvis vi ikke gør et eller andet, så glider vi jo endnu længere ned. Så det er vi sådan set optaget af, og derfor har vi sådan set lavet en vision, som har den her ordlyd om, at vi ønsker os et åbent og velstående samfund i vækst og balance. Med det udgangspunkt skal Danmark være verdens mest attraktive land for virksomheder at arbejde i udefra. Jeg kommer tilbage til, hvorfor det hænger sammen sådan. Men det er altså bare for at sige, at vi, når vi tager vores overligger, og det her, hvor jeg også synes, sammenfaldet er også, og det er jeg helt enig med Kirsten, også nu, jeg har lejet til at kigge på Danmarks Biblioteksforening, som jeg må indrømme, jeg aldrig nogensinde ville være, tror jeg, at mig selv ville komme ind og kigge på. Men når jeg nu har brugt alligevel lidt tid på det, så har I også en meget, meget, meget flot overlig, og I har nogle rigtig flotte indsatsområder, hvor der netop er et sammenfald. Men som sagt, vi er ikke sådan fuldstændig ligeglade med, hvordan Danmark udvikler sig. Og som Kirsten også har lidt været inde på, fordi altså, det er jo danskere, der er også ansat i vores medlemmer. Vores medlemmer er 10.000 virksomheder. Hovedparten er i en eller anden form for international konkurrence. De beskæftiger 1,2 millioner medarbejdere. De 600.000 af dem sidder i udlandet. Så det er altså ikke kun danskere, men det er altså også masser af kollegaer, kan man sige, for de medarbejdere, der er i de danske virksomheder, som også er i udlandet. Vi har sat os et mål. Vi vil vende udviklingen. Jeg vil nærmest sige, på trods af politikerne. Og risikoen for, at vi, at vi misser vores ambition, er enormt stor. Fordi vi kan jo kun vende udviklingen, hvis det politiske system vil være med til det. Og man kan sige, hvis befolkningen vil være med til det. Og derfor har vi sagt, at i 2020, der vil vi gerne have flyttet fra, at vi ikke havner nede på den der sådan 17. plads. Men altså, hvis I husker, vi var 14 i dag, vi vil gerne op at være nummer 11. Hvorfor ikke nummer 10, men altså nummer 11 gør, at så er vi blandt de fem mest velstående lande i Europa. Så det er det, vi har sat sig som en overligger i. For at komme dertil, så har vi defineret fem strategiske målsætninger. Man kan sige, at fundamentet skal være i orden. Det er ligesom et hus, vi skal bygge. Altså taget er ligesom visionen hos os. Fundamentet handler om, at vores omkostningsniveau, det skal være mere konkurrencedygtigt. Det er det ikke. Og man kan sige, hvem skal vi være konkurrencedygtige med? Skal vi være konkurrencedygtige med kineserne, eller skal vi være konkurrencedygtige med, nogen i Afrika, eller hvor det er henne? Nej, det er ikke sådan, vi tænker det, men vi siger, at vi skal da i mindste være konkurrencedygtige med vores nabolande. Fordi det er sådan, det handler jo grundlæggende om, hvor er det virksomheder ønsker at placere virksomhedsaktiviteter henne. Og der er vi jo ikke i konkurrence med Afrika eller Kina eller hvad der. Men der er vi jo konkurrence med Tyskland og med Sverige. Og vores konkurrence, altså hen over de sidste mange år, så har vi sådan set bevilget os selv på forskellige ledere og kanter, altså flere og flere, altså mere og mere løn først og fremmest, men altså også flere og flere udgifter på virksomheder, som simpelthen bare gør, at vi ikke er konkurrencedygtige. Og det er jo rigtig skidt, fordi så lægger virksomhederne ikke deres aktiviteter i Danmark, så bliver de tilskyndet til at lægge det i vores nabolande, eller også så flytter de væk, og så flytter de til Kina for tingene produceret derude, og det er sådan set skidt. Så er vi også kommet i en situation, hvor vi kan sige, at den offentlige økonomi, den er kommet ud af balance, og vi vil have den tilbage i balance. Vores offentlige sektor er simpelthen blevet for stor. Og det siger jeg med al respekt for de folk, der er ansat i den offentlige sektor, fordi det handler ikke om de folk, der er ansat og deres arbejde i det her. Men vi skal simpelthen bare have en offentlig sektor, som fylder, eller en offentlig økonomi, som fylder mindre og yder noget mere. Og 2010 var jo på mange år et skelsættende år. Altså i den danske arbejdsstyrke, der skete der jo det, at i 2010, så er der flere, der arbejder i den offentlige sektor, eller har ydelser fra den offentlige sektor, end der er i den private sektor. Og det kan man jo sige, hvis det her havde været en virksomhed, så kan man sige, at administrationsafdelingen har gået hen og blevet lidt for stor i forhold til den, der rent faktisk producerer og skaber værdi hjem til virksomheden, hjem til Danmark. Det er nu inde på noget halvpolitisk, så det hopper jeg hurtigt videre.
Så skal vores ressourcer, og hvad er vores ressourcer i Danmark? Altså, vi har jo ikke metaller og så store ting i undergrunden, som vi bare kan leve af. Vi har det, der er mellem ørerne på danskerne, nemlig vores viden, vores arbejdskraft. Og vi har sådan set bare sagt, at vi skal have arbejdskraft i verdensklasse. Det skal man i Danmark, også med det omkostningsniveau, vi har. Så skal vi altså kunne noget mere, end de andre kan. Vi skal være mere innovative, vi skal være mere kreative. Vi skal arbejde smartere, og hvad vi ellers kan finde på. Det skal vi også kunne i fremover. Og så skal ressourcerne, de skal så anvendes bedst muligt. Vi vil have virksomheder, der skal være de mest produktive i verden. Det er sådan lidt ret ambitiøst. Det rammer ind i vores egen medlemskreds. Hvordan bliver man det? Og så skal vores virksomheder i Danmark, de skal både øge salget og etableringen i Danmark, men også bestemt ude i verden. Og der er faktisk meget, meget store potentialer for, at vi faktisk kunne sælge noget mere, hvis vi kommer ud i den store verden på det her. Så vil jeg lige lave et lille break, fordi nu havde jeg sådan lyst til at lige at fortælle jer, lige læse op af vores fortælling. For vi har nemlig lavet en fortælling, som er på 1-4 sider. Og nu ville jeg så ønske, at jeg havde været Susse Wold eller noget andet, men altså, nu får jeg, som hun kan læse den op, som skuespiller nu kan læse det op, men nu får jeg det, som en ingeniør kan læse det op, ikke? Se, som I kan se på den slide, vi har her, starter vi sådan set fortællingen med at sige DI, fordi Danmark skal vinde. DI ønsker et åbent og velstående samfund i vækst og balance. Med det som udgangspunkt skal Danmark være verdens mest attraktive land for virksomheder at arbejde i og udefra. Når virksomheder i Danmark vinder, så vinder hele Danmark. DI hjælper hver dag virksomheder i Danmark med at vinde på udenlandske markeder, ved politiske forbedringer og med service og kompetencer, der øger konkurrenceevnen i hver enkelt medlemsvirksomhed. Vi arbejder hver dag for de politiske beslutninger, der er nødvendige for, at vi kan vinde. Vi skal sænke omkostningsniveauet, hæve produktiviteten, udnytte mulighederne i globaliseringen, tøjle den offentlige økonomi og sikre virksomhedens kvalificerede arbejdskraft. Vi hjælper hver dag virksomheder i Danmark med at få succes på vækstmarkeder i hele verden. Det gør vi gennem målrettet rådgivning om alt fra strategi og eksport til netværk, investering og etablering. Vi leverer hver dag service og kompetence, der styrker vores medlemmers drift og optimerer ressourcerne ude som hjemme. Uanset om det er personalejura, miljø, innovation eller afsætning. Vores udgangspunkt er det samme i alt, hvad vi går og laver. Vi hjælper virksomheder med at vinde hver dag, hver måned, hvert år. For danske virksomheder skal vinde. Kun sådan vinder Danmark, og kun sådan vinder danskerne muligheden for et fortsat liv i velstand og tryghed. Det er vores fortælling, det er vores historie. Det er også et budskabshierarki, som fortæller om, hvad er det, vi lægger vægt på, men fortæller jo også noget om, hvad er det for nogle ydelser, vi leverer som organisation. Og jeg har været i forsamlinger, hvor sådan fabriksejere godt kan få lidt sådan tårer i øjenkrogen, når de hører det her med, at når virksomhederne vinder, så vinder Danmark. Men det er jo sådan set det, der er vores fortælling, altså, og det er den vej rundt, I skal se det. Og det er igen, I skal behøves ikke at kapre, eller synes, den er særlig god, men ja, mit bud vil være, at I skal finde på jeres, som passer ind til biblioteksforeningen og passer ind til medlemmernes fortælling om, hvorfor er det vigtigt, at vi også har biblioteker op i fremtiden i det her. Og jeg er også enig i det, som formanden var inde på, at det biblioteket i fremtiden ligner måske nok ikke det fremtid, som er i dag, og som jo bestemt heller ikke ligner det, der var for mange år siden, da jeg gik på skolebiblioteket i København. Ikke? Så har vi lavet en mission. Og den har I sådan set hørt nu. Altså, vores mission det er jo det der med at hjælpe virksomhederne med at vinde, fordi når virksomheder i Danmark vinder, så vinder hele Danmark. Og det er en, vi som sagt har udviklet i år. Den er lavet meget i samarbejde med medlemmerne. Og det har også en stor indflydelse på, kan man sige, hvad er det så, det betyder i praksis, det her. Det betyder i virkeligheden, altså, at vi har været inde og kigge på, meget sådan på, hvad er det så egentlig, vi leverer, og hvad er det, vi for en organisation fremover. Noget af det, vi blandt andet har peget på, det er, at vi vil tegne simpelthen en skarpere profil af DI. Altså, vi er som jer også en forening. Vi er også synlige i pressen, det er helt rigtigt. Altså, vi er den erhvervsorganisation, som er allermest i medierne, og vi er det hver dag, og vi er det på flere platforme osv. Men igen,
Altså, det hjælper ikke, at vi står og råber og skriger inde på Rådhuspladsen i København, hvis der ikke er nogen, der gider lytte på os. Og hvis vi ikke er markante, altså, man kan sige, hvad er det så egentlig, I mener? Hvad er det egentlig, I vil? Og hvordan vi gør det? Har I løsningerne til det? Og der har vi sådan set altid haft et fokus i de år, jeg i hvert fald har været i organisationen, at sige, vi vil ikke bare være nogen, der står og råber og skriger. Vi vil gerne være med til at bringe løsninger. Men man kan sige, det politiske system, medierne, kampen om opmærksomhed vokser, og det gør så også, at vi skal være skarpere på, når vi kommer ud med budskaber om, hvad er det så præcis, vi mener, og hvordan vil vi være med til at sikre, at der kommer konkrete løsninger på de problemer, vi lægger frem. Så det er et vilkår, det er noget, vi skal til at arbejde med, og som vi har taget hul på. Så har vi været inde og prioritere vores såkaldte kerneydelser. Og det er et arbejde, vi slet ikke er slut med endnu, men vi er derinde og sige, hvad er det egentlig, der er vigtigst for os. Og det vil jeg godt lige give jer et billede af lige om et øjeblik. Men det gælder også omkring vores interessevaretagelse. Hvad er det, der er på vores agenda? Og det, jeg viste jer før med de her fem punkter med ressourcerne osv., altså det er sådan set de fem punkter, som vi arbejder for nu. Og det skal gå igennem i alt, hvad vi går og laver. Så en ting, som er helt nyt for sådan en organisation som vores, det er, at vi begynder at måle. Vi begynder at måle på vores egen indsats. Trænger vi igennem? Kommer der effekt af det, vi går og laver? Synes medlemmerne om den medlemsservice, vi laver? Og hvad er egentlig kvalitet af en medlemsservice? Det er sådan nogle ting, vi aldrig har bekymret os om tidligere, men det er noget af det, som vi vil bevæge os ind i. Blandt andet også, fordi det er en del af vores medlemmers verden. Vores medlemmer er som sagt virksomheder, der er i international konkurrence. Og kravene til at præstere internationalt, de vokser i de her år. Og det kommer jo så også til at spejle tilbage igen på sådan en erhvervsorganisation som os. Altså, at vi skal jo være på samme niveau som medlemmerne. Så det gælder både, altså, hvor hurtigt er man om at svare. Og det kender I jo også selv altså, fra jeres verden. Det hjælper jo ikke, at I vil være digitale, hvis der er lange svartider på, at man kan komme ind og finde en bog på e-regionen eller... Hvis det hele taget bare er langsomt og bøvlet. Så på den måde, så stiger kravene jo til os også på de der områder. Så vil vi ud og styrke vores internationale indsats. Jeg har sagt det nu mange gange efterhånden, at vores medlemmer er globale. Hos os, altså vi har 10.000 virksomheder. 80% af dem har færre end 100 ansat. Så er det altså 20% selvfølgelig, der har flere end 100 ansat. Men så er det også sådan, at den vender lige rundt. Altså at de 20% er dem, der betaler 80% af gildet. Og de er meget i det internationale. Så hvis vi vil holde på vores medlemmer i fremtiden, som altså bevæger sig mere og mere ud internationalt, etablerer sig alle mulige steder, nogle af dem glemmer rent faktisk næsten, at de er danske. Altså det eneste, der egentlig holder dem tilbage, det er, at grundlæggeren var i Bjerringbro, og af en anden årsag, så ligger altså hovedkontoret stadig i Bjerringbro. Men det kunne strengt taget lige så godt have ligget i Shanghai eller andre steder. Så der skal vi jo bevæge os lidt med medlemmerne, men der er også grænser for, fordi vi kan ikke begynde at lave generelt interessevaretagelse i Kina eller i Brasilien, eller hvor det nu måtte være. Så skal vi, en ting, som vi har sat meget fokus på, det er, at vi skal styrke relevans og kvalitet over for vores medlemmer. Medlemmerne skal føle, at når de kommer ind i det, at de føler sig hjemme, de føler, at det er relevant, de føler nærvær. Og det er jo så igen noget med, altså at det skal vi så arbejde med, at vi forstår medlemmerne, vi forstår medlemmernes hverdag. Os, der sidder i sekretariatet, altså vi er 500 medarbejdere. Mange af dem er, ligesom jeg selv, akademiske medarbejdere. Og der er mange, der ikke har været ude at stå i en virksomhed, eller stå i noget, der bare minder om fysisk arbejde. Så skal man jo virkelig kunne sætte sig ind i, hvad er så medlemmernes hverdag i det. Nu vil jeg bare lige sådan tage en hurtig shoppetur, fordi det er vigtigt, at der også er tid til debatten. Men altså, vi har sagt, at vi har fem kerneydelser, og de strækker sig altså fra rådgivende overenskomster til noget med politik og netværk, og jeg skal hurtigt sådan lige gå dem igennem. Der er ingen tvivl om, at politisk interessevaretagelse er et af vores kerneområder. Så kan man så spørge sig, er det noget, der optager alle vores medlemmer? Nej, det er det ikke. Det optager nogle af vores medlemmer, og sådan er det også i en forening. Altså, at det handler om, at man har en eller anden palet af ydelser på hylderne. Hvis medlemmerne brugte det hele, så var vi ikke medarbejdere nok, vi havde ikke ressourcer nok. Men i en forening er det så vigtigt, at der er altså noget til alle, kan man sige. Og for ganske mange virksomheder, så er den politiske interessevaretagelse, det er selvfølgelig et stort issue.
Det kan være på den meget generelle dagsorden, noget af det, jeg har vist jer før. Men det kan også være noget på det meget, meget konkrete. Altså, at hvis man er nede i en branche, så er der nogle særlige brancheforhold, som er vigtige. Men for markeret også politisk nogle ting, man gerne vil have løst, fordi det gør det, man får et bedre marked, eller man får bedre muligheder for at bedrive virksomhed i Danmark. Så politisk interessevaretagelse 1, og det er også her, som I kan se op til venstre, vores administrerende direktør meget ofte bliver profileret på, altså Carsten Dybvad. Det er en meget, meget vigtig agenda, og det er selvfølgelig også en vigtig agenda i at skabe den her skarpe kontur af DI. Hovedparten af vores medlemmer, de er med på grund af det her. Simpelthen at få råd og hjælp om alt, hvad der drejer sig om personale. Og det er lige meget, om det er altså rengøringsdamen, eller det er slagteriarbejderen, eller det er ingeniøren, eller advokaten, eller hvad det er, som er, eller for eksempel direktørkontrakter. Alt sådan noget kan vores medlemmer få hjælp til hos os. Og det er meget, meget, meget konkret rådgivning. Det er altså, at ja, der er en, der er blevet gravid. Hvad gør jeg? Ja, det får man så hjælp til, og det er der, hvor I selv givetvis, nogle af jer ringer til HR-afdelingen eller et eller andet, hvad I har måske at trække på i kommunen, eller hvordan det nu er. Men mange virksomheder har altså ikke, fordi de er mindre virksomheder, så de har altså ikke en HR-afdeling. Det er far og mor, der passer butikken, og derfor altså, så kan de ringe til advokaten, men altså stedet, hvor de betaler dyre advokatregninger, så kan de ringe ind til os, og de kan ringe døgnet rundt, og de kan også gå på vores hjemmesider og alt sådan noget. Der er masser praktik i det. Så det er en meget, meget stor ting her også. Vi har 80 jurister ansat i det her område omkring personaljura, og på den måde er vi sådan en stor videnbase. Og selvom vi faktisk også har landets største advokathuse som medlemmer, så bedriver vi altså den her aktivitet, fordi det er os, der kan det og gør det. Så er der et område, som handler omkring medlemskommunikation. Vi kalder det her, hvordan får man et forspring i hverdagen? Der foregår jo rigtig meget på lovgivningsside, og det er jo alt muligt fra arbejdsmiljø til kemikalieregulering i EU, til noget med konkurrencelov og alt muligt andet. Og der har vi jo så, altså fordi som sagt, det vi var lidt inde på med mønten og de to sider, jamen på den ene side så er vi med i noget interessevaretagelse. Vi følger lovgivningen i Danmark og i EU. Men når vi er med i det arbejde, så sørger vi også for, at vores medlemmer får den viden om, at nu er der altså kommet en ny lov på det område. Og så får man det at vide, og man får helt taget en opdatering på, hvad er det, der rører sig på den politiske front. Og det her, sådan, det kører meget i nyhedsbreve, og som I selv kender med nyhedsbreve, altså det er jo sådan en stribe af ting, der kommer ned af det, og så er der måske en, to eller tre ting, der fanger ens øje og siger, det er jo interessant for mig. Nu var der den der nye graviditetslov i EU. Det kan du godt være, at jeg lige skulle sætte mig ind i det. Fordi jeg har jo også kvinder ansat og så videre og så videre. Så der er alt muligt, man kan følge med i på det område. Herunder har vi også vores hjemmeside. Og vi siger sådan, at vi har lidt lukket. Det er selvfølgelig ikke helt rigtigt, men det er da tæt på. Altså, vores hjemmeside er altid op, ikke? Altså, og det er meget omdrejningspunktet nu også om dagen. Bare for lige også at tage det med det digitale. Den agenda er vi også. Vi er simpelthen den første erhvervsorganisation, der overhovedet fik e-mail og webs og alt den slags ting, inden det overhovedet var ude sådan bredt i det her. Sådan. Bare for lige at sige, at udviklingen er også flyttet sig siden dengang. Jeg kan huske tilbage der i starten af 90'erne, der diskuterede vi sådan lidt, om vi nu skulle have en eller to computer til at tage i at tage internetforbindelse. Vi fandt hurtigt ud af, at det skulle nok ud til alle medarbejderne. Det var en rigtig klog beslutning dengang. Så er der altid det her med det internationale, som er det fire område. Og hver eneste gang, der lander en præsident, eller en statsminister, eller hvad det nu er, i Kastrup, eller en af de andre lufthavne, og skal på besøg i Danmark, så har vi altid et arrangement i det. Og der er, som hovedregel er der altid bag sådan en præsident, eller minister, eller anden kongelig person, der kommer hertil, så er der altid en erhvervsdelegation med. Og der er vi så sammen med vores, altså sammen med Udenrigsministeriet, vi er sammen til at lave nogle arrangementer, så erhvervsfolk fra Danmark kan møde erhvervsfolk fra det land, der nu er repræsenteret.
Og på tilsvarende måde, når I hører, at den kongelige familie er ude at rejse, meget ofte når en minister er ude at rejse, jamen, så er der også en danske erhvervsfolk med i det, og sådan noget laver vi også rigtig meget af. Og det gør vi også ned på et meget, altså meget mere praktisk niveau, altså at dem, der laver materialer til byggemarkeder, altså vi har lige haft en delegation i Frankrig, de har mødt de fem største varehuse i Frankrig. Den danske virksomhed har siddet med sit katalog og produkter og sådan noget, sidder over for en indkøber i sådan et stort fransk varehus. Og det er jo en meget, meget direkte adgang til, at virksomheden, i stedet for at de selv skal stå og bøvle med det her, sådan, så hjælper vi dem til, at de får den adgang, og der bliver lavet de der timeslots, hvor de så kan sidde over for en indkøber og få hjælp til at få solgt noget mere af deres varer. Der kommer en vigtig aktivitet. Det tæder mig næsten at sige, at det er den vigtigste, nemlig at det er også et netværk selvfølgelig. Det er her, hvor virksomheden kan komme ind, eller ejeren, eller en anden person fra virksomheden, altså kan komme ind og møde fæller, ligesindede, kan man sige. Altså, den ene direktør kan møde den anden direktør. Nogle gange så kan de jo dele erfaring. Det kan også være personalechefen fra den ene virksomhed, der møder sit netværk, og så også med andre personalechefer. Og lurer mig om, selvom man står og er HR-chef i en småkagefabrik, så kunne det da godt være, at man kunne lære noget om HR fra en videnrådgiver, en konsulentvirksomhed, eller man kan lære det fra nogen, der producerer vindmøller, eller hvad det nu måtte være. Men det gælder også på direktørniveau, selvfølgelig, altså at som jeg plejer at sige, altså chefer, de går aldrig på uddannelse. De bliver meget sådan uddannet via netværket, så der sidder de så ved forskellige møder i bestyrelser, udvalg og sådan noget ind hos os. Og så kommer de selvfølgelig, ligesom I gør det ude i pauserne, til at gå og småplude om, hvad er det, vi gør, og hvad er det, I gør osv. Og på den måde kommer der også erfaringsudveksling i det. Der er selvfølgelig også nogen, der kommer for at finde forretningspartner eller samarbejdspartner. Så netværksdelen er en rigtig del, vigtig del af det, og det er med til selvfølgelig at klister organisationen sammen, både skal sige mellem os som sekretariat og medlemmerne, men bestemt også blandt medlemmerne. Og det bedste for os, det er, at hvis to medlemmer kan finde sammen på en eller anden måde, om det så er erfaringsudveksling, eller det er konkret samarbejde, men hvis de bare har op i hovedet, at det gjorde vi jo, fordi vi var i DI, så er vi kommet rigtig, rigtig langt med det her. Jeg har taget den her med, det var egentlig bare for at sige, altså, det er medlemmerne, der bestemmer. Vi er kun til for medlemmerne, og vi ligner jer. Jeg tror bare, det hedder noget andet hos jer. Men altså, vi har en hovedbestyrelse, vi har et forretningsudvalg, vi har et formandskab. Vores formand er Jesper Møller, som er administrerende direktør i Tomsgruppen. Men altså, på den måde ligner vi jer. Og vi er fuldstændig styret af medlemmerne og medlemmernes ønsker. Det er medlemmerne, der er aktive i os. Hos os, det er deres ønsker, når de kommer og siger, at vi kunne godt tænke os sådan og sådan, jamen så er det det, vi forsøger efter bedste evne i sekretariatet, og se, om vi kan løse på den ene eller anden måde. Nu er det selvfølgelig som alle andre aktiviteter, altså vi tænker også, at vi oplever også mange ting på kryds og tværs af vores medlemsvirksomhed, så vi får jo også gode idéer i det her, men det er altid op mod medlemmerne og medlemmernes ønsker i det her. Lige sådan til sidst, jeg nævnte, at vi var en forening, men vi har faktisk også foreninger som medlemmer, ganske mange, 86, om ganske kort tid får vi 87. Mariernes arbejdsgiverforening har ekstraordinær generalforsamling parallelt med, at vi står her, og de har besluttet sig for at melde sig ind i DI, og det betyder, at sådan en virksomhed som Arla for eksempel bliver medlem af DI meget snart. Men det er også en vigtig del af os, det er også en del af vores mange netværk, og nu fik jeg måske ikke sagt det, men altså netværk hos os er lige fra andre foreninger, det er til vores politiske udvalg, der hvor vi danner vores holdninger, for eksempel om forskning, uddannelse osv., har vi udvalg på de områder. Det kan være bestyrelser af alle mulige karakterer, men altså også faglige netværk, som sagt HR-cheferne eller produktionscheferne, eller hvad nu måtte være, der mødes der. Så er vi sådan set bare kommet til, at jeg lige vil runde af, inden vi skal over debatten. Jeg tror også, min tid er efterhånden ved at være rendt ud. Der I kan meget, meget velkommen til at gå ind på vores hjemmeside og læse mere. Der er masser af publikationer, I kan hente, også elektronisk. Men I er også velkommen til at rekurrere dem i papirudgave. Altså på den måde tror jeg, som jeg sagde før, at der er vi også blevet digitale, ligesom jer. Noget af det er lukket for medlemmer, så det kan godt være, når I går ind og kigger, så pludselig så siger den, så kan I ikke komme længere, men man kan faktisk komme rigtig langt på deres hjemmeside.
Så tak for nu, og så er jeg så velkommen til under debatten også at stille mig spørgsmål. Altså, jeg kunne jo snakke solen sort, som sagt, om DI, men jeg tror, jeg stopper her. Tak for det.